Hvad så sammen? Velkommen til den 10. december. 10. december, det er i dag en fredag. Fredag. Nå nej, det er jo. Det er jo. Freitag. Der er show. Nå, der er show. Okay. Welcome to another legit food review. Jo. Hvad? Nej, Jule han spiser ikke i dag. Nej, okay. Jeg er faster. Jeg er så klar på det her. I fatter det slet ikke. Åh, der kommer din tredje plade her. Jamen, hvor fucking meget mad er der? Vi skal jo have en øl til maden her. Hvad siger vi? Jeg siger én ting. Men lug mig én ting. Lug mig ikke at være nervøs. Først hunden bliver sluppet løs. Okay, chat. Vi er nødt til at høre fra fuld kapel af, fra lungen af. Amager Bryghus! Amager! Der har vi den der. Amager! Den 10. december, er det ikke det? Jo, det er den 10. december. Det er sgu den 10. december. Vi skal have jeg tror, en lille øl fra Amager Bryghus. Jeg skal bøde med glas. Jeg tror, min promille er særlig høj, fordi jeg er så stor. Du er en stor fyr. Gør du troller? Jeg troller, ja. Jeg tror, du er over en. Imagine TF facing in the chat, dude. Du er over en, i hvert fald. Jeg tror jeg næsten, jeg kan køre hjem. Nej, det kan jeg ikke. Ja, skal vi køre hjem? Jeg tror næsten, jeg kan køre hjem, så jeg. Men altså, jeg vil gerne lige sige, at 5 dage siden, der var Jax højere end mig, end jeg er lige nu. Jeg er højere end dig. For 5 dage siden, der var Jax højere end Jodgo. What? 0,85. Hold Jodgo, det er ikke på bilen. Hvad er så snacks, jeg? Okay. Skal du have, bro? Det er Axel på studiet. Vi er nødt til lige at smage ølen først, og så kan vi gå gang med maden. Ja. Hey, Jax. Ham der. Amager Bryghus of Danmark. En 7% upasteuriseret øl, som er en historisk øl. Fordi er det 7%? Ja, fordi den er 7%, ja. Det er netop derfor, den er historisk. Historisk, ja. Og det er en øl, som er brygget i 1588, eller der er opskriften i hvert fald. Den ligger på tynden. Fundet altså, ja. til øllen. Efter den er sammen med gammel. Efter Lisbeth første. Fandtes Amager dengang? Ja, efter Lisbeth. Var det ikke bare skraldøl dengang? Første gang. Jo, det her det var dansk pilsner tilbage i 1588, men nu har vi lavet så meget pis siden da, at det her det er blevet en veldefineret øl. Den er brygget på vold og kærlighed. Nå, på vold og kærlighed. Lad os prøve at smage ham her, inden vi lige bider i maden her. Der er meget den her. Den er fint til sådan noget. Den er lækker til sådan noget. Den smager råbrød. Åh, Den smager karrysild. Skud til Vopsi. Skud Vopsi. Slem desk. Slem desk. Her, jeg holder den. Jeg fjerner lige. Ej, vi skal lige have. Jeg skal også lige have en. Det var slem desk. Skud. Nå, vi har altså her et halvt kilo flæsk, masser af kartofler og sådan noget sovs. Der var så meget mad. Det er okay. Hele holdet under, så vil stå det. Kartoflerne der er lige sammen gode. Er det? Hvor produktionshold, hvor er det fra? En lille havfru. Var det lille havfru? Ja. I Aalborg? Ja. Ligger den ikke nede i Vejgaard? Nå, ligger den i Vejgaard. Hold kæft, det er godt. Ja, det smager virkelig godt. Prøv lige en pink kunne passe ind der. Hvad siger vi til flæsket? Flæsken er meget flæsket. Jeg ved ikke, hvad der foregår med den her julehue her. Det er som om, der er nogen, der har kumet mig i håret. Det smutter helt vildt. Kæft, det er godt, det her flæsk. Ej, det er godt. Jeg tror, det her er en rimelig sådan gross lytteoplevelse. Er det sådan... Det er sådan... En god ASMR. Det lyder som at slikke fisk. Må jeg sniffe en øl? Gør det lige. Tag lige en tår derude. Husk lige at dufte til den. Hallo chat og alle jer, der er på YouTube. Der er ikke musik på råfilen, som jeg især. Fordi at simpelthen er der problemer med YouTube og det ene eller andet. Hvis jeg spiser det, så er jeg 100% chance for at knække sig. Ja. Hvis jeg spiser det. Ja. Fuck, det smager godt, det her kartoffelnød her. Kartoffelnød? Ja, det er så godt, vi har fået danske kartofler. Ja, der er bare smæk på pengene her. Det smager meget bedre end første gang, jeg fik. De virker dem her. De virker virkelig. Det er ikke bedre med. Det er også sandt. Hvad er folks holdninger til rødbeder? De skal ud med badevandet. Ja. Fuck rødbeder. Alle mine homies havde rødbeder. De smager vel godt i en bøfsand, hvis man ikke smager den. Ad, nej tak. Ja, tak. De er goated. Jeg er 500 gammel. Kan vi blive enige om, at ens forældre har fortalt en hel lyd, at kartoflen er sunde? Og ens forældre har fortalt en kartoflen er sunde. Hvem er det, der banner inden I giftes der? Det er simpelthen træls. Men jo, kartofler, altså sådan, du kunne spise sådan 5 kilo og stadig under dit kalorietal. Kunne man ikke det? Nej, det kan man så ikke sådan. Ej, altså, du kommer til at have så meget stivelse i kroppen, du ikke kan bevæge dig, men altså... Kartofler svarer til ris næsten. Jamen, er der ikke næsten ingen kalorier i kartofler? Vi får sådan en plat her.
med stegt flæsk. I forhold til meget mætter, så er det samme. Persillesauce, kartofler og rødbeder. Hvad er det bedste? Er det rød peber, som er sådan... rød peber, fuck. Rød peber smager frødderen. 60 kalorier per 100 gram. Ja, det er sygt. Du kan spise 10 kilo rød peber, ikke? Det er mega frødderen. Jo, det er kalorier til. Det er mega frødderen. Altså, alle grøntsager kan du spise. Men frugt, det er flere og røde frugter. Spis nu bare de kipschips for helvede, de er mega gode for dig. Det er røde frugt. Mega gode for dig. Det er en røde frugt. Kæft, de er gode. Jeg tænker, at prøv lige at holde stille hurtigt, Jule. Det er en farlig kattekilling. Du er en lille kattekilling. Der kommer der snart ny adventssæson. Hvad er timeren på? Det ved jeg ikke. Han er langt over tid, tror jeg. Tror du det? Vi har slet ikke tid til det. Vi har bare stået mumps. Vi ikke har snakket om øllen. Nej, vi ikke har startet. Fedt nok. Vi kan ikke blive med at spise mere end en. Vi er næsten nødt til at lige holde en 10 minutter. Det smager fandme godt, det her. Vi bliver lige nødt til at holde 10 minutter. Ja. Nå, men den øl her, nu når vi står her. Nej, vent. Altså, vi kan sagtens spise næste afsnit også. Spis næste afsnit. Ja, vi okay, ellers bliver klokken lorten af. Jeg spiser lige 3 gigabyte. Nå. Hvad siger vi øl? Øl, altså det er ikke en top 3'er. Øllen er en AMMER! Brøkhus. AMMER! Produceret Product of Denmark. Og der er 2 små børn på forsiden, fordi at alle fra AMMER giver deres børn øl til morgenmad. Ja, selvfølgelig. Det er der, hvor de ser så sjov ud, når de går op. Det er sgu det. Skud til altså, gaming. Kender I godt den fedeste effekt ved AMMER? Det er hvad man hedder, når man kommer fra AMMER. Ved I, hvad det er? En AMMER? Nej, en amerikaner. Hvor jeg er amerikaner. Det er vanvittigt. Prøv at tænke, hvad er amerikaner. Men hvad siger du, den øl? Den er ikke noget mærkværdigt. Nej, den er ikke top 3. Det er ikke engang en ting. Stouten er der. Ej, slår jeg heller ikke den. Kan I få noget hype for lakridsøl i tanden? Ja. Ja. Coom Dragon. Få det hele ind i munden. Det er bare ind med de sygt brødre. Fuck, der er meget salg med de kartofler her. Ja, det er mega godt. Det er også fordi vi har skrevet noten. Vi er stive. Giv os noget salt. Nej, kæft, hvor er det godt stik flæsk. Ja, virkelig. stik flæsken på sygesår. Ja, ja. Ej, men helt seriøst. Det burde de servere 4 gange om ugen ude på jobcenter. Hvad er det? Hvad lyder det? Hvad så? Det er bare dig, der falder ned af bordet. Jeg falder ikke ned, så snakker du om. Jeg skal sidde på sådan her. Ligesom han sidder til sådan en hotdog-spisningskonkurrence. Om jeg kan have 2 kartofler i munden. Det er sådan en challenge. Jeg kan ikke engang komme tæt på at spise det her færdigt. Hvem er det her på min gaffel i? Anton! Hvad har du sagt for den 10. december? Kan vi ramme 10.000 likes? Nej, vi skal lige øllen. Vi skal lige færdig gøre øllen. Vi skal ikke begynde på den 10. december. Det er den 10. december i dag. Er det ikke 9? Nej. Det er fredag den 10. Ja. Ja. Hvad siger vi? Altså, øllen den smager øl. Du ved, man siger meget mørk øl. Skyder præsten i sin hat? Ja. Ja, det gør han. Det skyder bjørnen i skoven? Ja, det gør han. Ja, det gør de. Skål. Ses den 11. december. Ses i morgen, stakkes ved. Slades, mand! Slades! Der er så meget mad, jeg kan spise indtil i morgen. Ja. Nå. Og kan du lige holde resterne her? Jeg holder resterne. Hold lige resterne her. Skal I stykke mad ud, skal I hjem? Prøv bare lige smut.